Her er der først TV-avisen, præsenteret af Tine Gøtzsche. Godaften, velkommen til TV-avisen. I natdags tid blev den filippinske ø Bohol ramt af et kraftigt jordskælv. Vores korrespondent Johan Heimann er landet på Bohol og står netop nu klar med et interview med den filippinske område. Hvor var du hen under jordskælvet? Jeg var nede på markedet og købte urter til min mors urtesuppe. Næsten 222 mennesker døde. Kendte du nogen af dem? Ja, hele min fætters familie plus min fætter er alle sammen omkommet. Deres hus faldt sammen over dem. Okay. Hvad med dem, der er forsvundet? Kendte du nogen af dem? Mange af mine venner og meget af min familie er forsvundet. Der er mange, der siger, at de er døde, men jeg håber stadig på, at de er live. Og næsten 1000 mennesker er blevet såret. Kendte du nogen af dem? Ja, altså de fleste, det er jo altså her på øen, så er vi jo nærmest alle sammen i familie, så ja. Okay. Bor du i et hus, eller er dit hus også blevet smadret? Altså dele af mit hus, det falder sammen, men jeg tror godt med lidt hjælp, at jeg kan få bygget det op igen. Okay. Hvordan har jordskælvet ellers påvirket dig? Det har påvirket mig psykisk, og det har givet mig en lidt traumatisk oplevelse. Men vi skal nok alle sammen komme over det, tror jeg. Også dem, der har mistet familien. Tror du, det kommer til at tage lang tid at genopbygge det hele? Det er en meget fattig by, så hvis vi ikke får noget hjælp, så ja. Men et par år, så er det nok helt godt igen. Det må vi håbe. Hvilke skader har haft mest betydning for dig? Det er nok ofrene og familien, der omkommer det meste. Okay. Tror du, det vil blive det samme igen bagefter, eller tror du, det vil blive anderledes, altså når jeg opbygger det hele igen? Det vil blive noget anderledes, men jeg tror også, det bliver anderledes på den gode måde. Typisk når der kommer jordskælv, så bliver det jo genopbygget, og så bliver det jo ligesom udvidet, så der kommer større sikkerhed og så videre. Så jeg tror, at folket kommer til at føle sig mere sikkert nu, efter det er blevet genopbygget. Okay, mange tak, fordi jeg måtte tale med dig. Det var, hvad vi havde at bringe i dag. Husk at se med i morgen, hvor vi viser en dokumentarudsendelse om Ebola. Tak for i dag. Bohol er en ø i Filippinerne, og den er tæt befolket. Klokken 00:54 i nat, og dermed den 5. oktober, ramte et jordskælv øen. Jordskælvet var ikke et specielt kraftigt jordskælv, men Filippinerne var ikke forberedt på, at det skulle ske. Når vi taler om jordskælv, er der mere end en form for jordskælv, som viser, hvordan jordskælv har været. Richterskalaen er en skala, der vurderer, hvad intensiteten i jordskælvet er, og den er inddelt i 9 trin. Bohol jordskælvet blev målt til 7,2 i Richtertal, og er dermed det, der svarer til et meget, meget kraftigt jordskælv. Det var 34 sekunder, og vi har fået en melding om, at der er 220, der er døde, 8 er savnet, og 976 personer er til skadekommet, og nogen er også hårdt kvæstet. De fleste folk kender Richterskalaen, men faktisk er der en lige så vigtig skala, og den har jeg inviteret en ekspert på området ind for at snakke om. Han kunne desværre ikke være her i dag, men han er med på en telefonopringning netop nu. Og goddag, Kasper Grønkær. Goddag. Du er her for at snakke om Mercalli-skalaen. Har jeg ret? Ja, det er rigtigt. Og det er altså en skala, der ikke måler jordskælvets styrke, men effekterne af skælvet på et bestemt sted. Den er rent faktisk meget mere anvendt end Richterskalaen blandt forskerne, og har rent faktisk 12 trin. Og i og med, at den også målte over 7 på Mercalli-skalaen, er det et meget kraftigt jordskælv, og jeg kunne forestille mig, at det ville komme til at tage lang tid at opbygge igen. Velkonstruerede huse ville godt kunne stå fast ved jordskælv med 7 i styrke, men nu når den ramte Filippinerne, kan det have sket store skader. Du skal have tak, fordi du kom, eller du tog din tid, og snakkede om det. Det var så lidt. Og inden vi runder af, vil jeg bare lige tilføje, at det altså var den filippinske plade og den kinesiske plade, der stødte sammen. Og i og med at Bohol er placeret næsten på begge plader, havde jordskælvet sådan en kolossal styrke. Det var alt. På gensyn.
make me